Men hvis man går ind for en tostatsløsning, hvis man ikke går ind for, at det skal være 0-1 eller 1-0, men 1-1, hvis begge nationer skal have sin stat, så må man også tage begge nationer i alvor, selv også den svage. Man skal tage bosættelser i alvor, man skal tage raketter og bomber i alvor, man skal tage mure i alvor. Man skal også tage ideologi i alvor. Og derfor er jeg glad for, at ministeren sagde, at et helt klart krav er afvæbning af Hamas. Når man diskuterer Israel og Palæstina, så skal man holde sig helt klart, at Hamas er altså en islamistisk organisation, som har som formål at rydde Israel af landkortet. Hamas mener, at islamisme, altså hellig krig imod Israel, er enhver muslims pligt. Og hvis Hamas fik magt, som man har agt, så vil man udrydde Israel i morgen. I hvert fald en meget stor del af Hamas. Det kan man ikke, for man er ikke militær styrke til at sætte bag sin ideologi. Men Israel kunne udrydde palæstinenserne i morgen. Det har man militær magt til, men man gør det ikke. Og der ligger altså en klar forskel i ideologi, og ideologi skal man simpelthen tage i alvor. En statsdannelse, som bygger på Hamas' ideologi, er fuldstændig uacceptabel, og den vil være særdeles farlig. Så selvom Hamas beklageligvis har meget stor støtte blandt palæstinenserne, så er der altså rigtig mange, nok størstedelen af palæstinenserne, som ønsker sig et liv i fred og i fredelig sameksistens med Israel. Og de skridt, som tages nu af USA, om at acceptere bosættelserne, og de ligesom bliver flere og flere, det er med til at kvæle disse moderate, fredsstræbende menneskers håb om et liv i fred. Og det kan skabe mere håbløshed, mere ekstremisme og flere jihadister, og det kan gøre, at Hamas får endnu mere støtte, end man har i forvejen. Så jeg vil kvittere for ministerens svar. Jeg synes selv, at EU og Danmark er på det rigtige spor. Man bliver frustreret, at der sker så lidt, men min anbefaling vil være, at man tager begge parter i alvor, og at man også tager det i alvor, som nogle gange er lidt fraværende i debatten, at man tager en ideologi i alvor. En ideologi er alvor. Det kan blive til virkelighed. Derfor skal man altid, når man diskuterer det her, tage fuldstændig klar afstand fra den ideologi, som desværre mange palæstinensere sværger til.